Wait. Kom her. Og vi er i Italien, og Ja, det er mig, der skal have kameraet nu. Nej, det er mig. Det er min telefon. Nej, det er faktisk min. Vi filmer alle videoerne på min. Nej, det er faktisk min, det her. Nej, vi filmer alle videoerne på min. Nej, det er min. Hun kan faktisk... Det er min. Det er min. Hun gider faktisk ikke at